Du lytter til Savvæksgårdens julelys radiokanal på 99,0 FM. Vi byder dem hjertelig velkommen til årets julelysshow, som i år består af ikke mindre end næsten 7.000 lys. Hele showet er computerstyret med 48 almindelige lyskædekanaler og 150 RGB-kanaler. Hvis du er interesseret i mere om det tekniske, så besøg vores hjemmeside savvæksgården.dk. Lysene kan opleves i hverdag fra 17 til 22 og i weekenden fra 16:30 til 23. Savvæksgårdens julelys håber du vil nyde showet og ønsker dig det nærmeste en glædelig jul.